Har du svært ved at få økonomien til at hænge sammen? Så lad Boligkontoret Danmarks afdeling for boligsociale indsatser hjælpe dig. Boligsociale indsatsers opgave er at sikre, at beboerne i vores boligafdelinger trives og er økonomisk trygge. Vi sidder derfor klar til at hjælpe dig, hvis du har brug for et bedre overblik over din økonomi. Hjælpen er gratis for dig som beboer i en af vores medlemsorganisationer og består i, at vi sammen med dig går dit budget igennem og kommer med anbefalinger til, hvordan du bedst prioriterer dine penge og om du for eksempel kan få boligstøtte. Bemærk, at vi ikke har mulighed for at hjælpe dig med gældsrådgivning. Du kan kontakte os på 73 76 21 73 eller sende en mail til boligsocial@bdk.dk. I din afdeling kan du også helt ekstraordinært booke et fysisk møde med en af vores medarbejdere. Du kan kontakte os på telefon 73 76 21 73. Husk, at jo før du kontakter os, jo bedre. Vi ser frem til at hjælpe dig.